Det, vi synes i hvert fald, det er det sjoveste, vi nogensinde har lavet. Også sjovere end Tour de Grillbar. Det er super svært, ikke? Du er super det er så virkelig dødseliten. Det er, altså, det er Tyson-klassen, Christian Eriksen. Han har virkelig godt nok været ring længe, men lige pludselig, så viser han noget klasse og suspekt. Det var tre meget værdige konger, og de var også meget beæret, kunne man mærke. Jeg tror, de fik sagt i deres tale, at de aldrig nogensinde havde prøvet så vild, så stor en fest før Aalborg Karneval. Altså, det er 100.000 mennesker, der samles og bare fester løs en dag. Vil du gerne støtte den jyske podcast? Det er helt gratis. Smid et like ned under videoen. Så løber jeg lige, jeg kigger ned på bilen, for jeg lige skal lige skifte sang, og så løber jeg oven den, og så løber jeg ind i den der med cementfirkant med mine ben. Og da jeg så gør det, så kan jeg bare se mine ben, de buler bare med det samme. Jeg tænker, fuck, jeg har brækket begge mine skinneben. Ja. Og så får jeg det sygt dårligt, fordi det fosser ud med blod. Så jeg får det sygt dårligt, så falder jeg besvimer, og så slår jeg hovedet ned i jorden. Ja. Ned i sådan en cementjord. Okay. Og så vågner jeg bare op med, hvor jeg bare kunne mærke, der bare var åbent hele vejen herop. Ja. Så jeg har sådan et mærkeligt ar her, men jeg har sådan et træ af Harry Potter ar, der stikker sammen herom i. Jamen, det er jo godt, du har så meget hår til at skjule det, så. Det lyder sgu da så voldsomt. Det var lidt voldsomt. Det var en shitty oplevelse. Mm. Men vi er jo i gang nu, Jack. Ja. Kan jeg regne ud, efter at den sorte baron herovre, han har valgt at sætte sig i er vi i fødsel? Så vi kører? Vi kører bare. Vi er midt medias race i min vanvittige... Står, hvad hedder det, glasset rigtigt? Eller er det lige meget? Jeg vil gerne have, at du sådan bare stiller det, hvor du føler, sådan, okay. Det skal stå. Jeg føler, det er rigtigt, at det står der. Ja. Og det er jo føler, det. Jeg langt ned i maven. Og det er jo det, som det handler om nu til dag. Ja. Så længe man føler det, så er det rigtigt. Det så, ved du. Det er det. Så er der ikke noget... Så er det fakta. Når man føler det, så er det fakta. Præcis. Lige præcis. Eller, ja. Ja, det kan man så diskutere. Det kan man diskutere, ja. Prøv lige at... Hvad er der sket, siden du sidst var her? Hvad vil du selv sige, der er sket? Hvad er der sket, siden jeg sidst var her? Var det i september, jeg var her sidst? Så det var alligevel en 10 måneder siden, eller noget i den dur. Så der er jo... der er sket en del. Jeg har fået en nevø. Det er jo en af de store ting, kan man sige. Har det ændret på din måde at se livet på, at få en nevø? Nej, det ved jeg ikke. Det er jo bare fedt, at man er med noget familieforøgelse. Det er ikke noget, der sker hver dag. Nu har der været lidt dødsfald og sådan noget de seneste år i familien, så det er rart, at det ligesom, der også kommer noget nyt ind i familien, så man får lidt ekstra familie frem for at miste noget. Ja. Men jeg ved ikke, om det ændrer. Det ændrer vel altid et eller andet på det. Altså det der med, at man har jo et eller andet ansvar, når man er... Når man er blevet en onkel. Det er første gang, jeg er onkel. Så det er jo sådan lidt en forløber til, hvis jeg også selv skal have børn. Ja, fortæl mig, hvornår skal du have børn, Jack? Det ved jeg sat mig ikke, Christian. Det ved du ikke. Jeg er jo så ung. Der er masser af år endnu jo. Det er jo det gode ved at være mand. Det ved jeg ikke. Det må vi se. Det er jo min kæreste, der nok beslutter det på et eller andet tidspunkt. Så må vi se. Der er jo længe, der siger, at man skal have børn. Nej, men du vil da gerne have børn, vil du ikke det? Jo, det tænker jeg da. Altså, det er jo, jeg kunne godt se dig være sådan U11 OB-træner med din søn, hvor du bare går fuldstændig amok. Jamen, så jeg presser ham frem til, at han skal spille Superliga en dag. Ja. Det er jeg sådan type. Jeg er sådan en Wozniacki, far. Ja, det kan jeg godt se for mig. Bare dig, der sådan, du ved, går fuldstændig amok. Ja. Og intimiderer dommeren som det allerførste, inden han er ude på banen. I en U8-kamp, eller hvad fanden det hedder. Går du ind og banker på dommerkort, bare sådan nævn ind. Jamen, vi skal lære, at det er sgu ikke for sjov heller ikke, når man er 8 år. Ikke hvis man er Cristiano Ronaldo, så skal man fandme tage det seriøst, for man er helt lille af. Så tænker jeg også, at han har ikke drukket alkohol nogensinde, Cristiano Ronaldo. Han ved slet ikke, hvad det er. Nej. Ingen gang cola vil han drikke. Så nu må vi se. Eller hvad, altså, det er jo sådan mere på det private plan, men eller så er der også sket meget i sådan rent... kan man karrieremæssigt, altså, der er jo det her helt aktuelle, at vi lige om lidt får vores satireserie ud, der hedder Campingkongerne. Jeg glæder mig sygt meget til at se den. Ja, det er jo så en af de mere aktuelle ting, kan man sige. Den skulle gerne komme ud her slutningen af juni. Og det er jo en miniserie på 4 afsnit af cirka 15 minutter stykket. Og den handler jo sådan om, det er sådan lidt en mockumentary grebet, vi kører der på, hvor man følger de her forskellige folk på en campingplads. Sådan meget lidt ligesom de gode gamle svinene, hvis du kan huske det, eller Timisioen og sådan noget der, hvor vi så bare lige krydder det lidt med, at det også bliver noget fuldstændig over the top action lige pludselig. Mm-hmm. Så det er sådan lidt, det er lidt en mixning af forskellige genrer, men vi kører meget det der mockumentary-greb, og vi er sådan næsten ved at have det færdigklippet nu, og jeg må sige, det er satme blevet sjovt. Det er faktisk blevet overraskende sjovt, det er over al forventning. Og det skal lige siges, altså, at vi optog den her serie på 3 dage, så altså, det er altså...
Det er ret meget at optage en miniserie på 3 dage. Ja, prøv lige at tage os med bagom, fordi altså, nu det sag har jeg også sagt til dig, sådan, at jeg ville ønske, at jeg kunne have haft den der kæmpe. Ja, det fordi det. Jeg ville så gerne have været med i det der. Du blev tilbudt at være vores Bettina-musen, en lidt stor, kraftig kvinde, som er en rigtig man-eater deri. At du blev tilbudt at være en af hendes elskere. Ja. Men der skulle du desværre arbejde. Ja, det desværre. Jeg skulle faktisk sidde her i stolen her, tror jeg. Det må blive næste gang. Ja. Men ja, altså det er jo... Vi filmede det op i Tværsted på Åbo Camping, hedder det. En stor campingplads op i Tværsted. Det er min barndom, by the way, du beskriver der. Når du er... Jeg har været fastlægger deroppe i, har du det? Ja, i mange sommerferier med mine forældre. Jeg holdt faktisk også min 10-års fødselsdag deroppe, så jeg har været deroppe en gang før. Det er en del år siden, men det var godt at komme tilbage. Ja. Og vi har fået lov til at låne den her camping, eller de her faciliteter, og vi lånte nogle campingvogne, og vi måtte sådan set låne alt deroppe. Så det er... Han var rigtig god ved os, campingfatter Kurt, der, som han hedder. Det kan være, du også kender ham. Han har været der i 50 år, tror jeg. Eller sådan. Jamen, så kender jeg ham nok, når jeg ser ham. Ja, men, ja, og så følger man så de her forskellige fiktive personer, som altså hovedpersonen er jo så nok Dan, den Danmarks mindste mand, som spiller campingfatter. Og ham og hans lillebror, Dennis Åkerstrøm, som mange måske kender fra Tour de Grillbar. Ja. Kæmpe stor mand, som så er Dans lillebror, også hans muskler, hans håndlanger. Så følger man lidt dem, og hvordan dagligdagen går på sådan en campingplads. Og det viser sig så, at Dan, han er ikke ret god til økonomi. Han skylder til højre og venstre, blandt andet nogle farlige rockere. Så det er sådan lidt det sådan hovedplottet i det er. Og så følger man så de her mig. Jeg spiller en rigmand, der hedder Wilhelm, og min kone Amanda Palm, som så er min trophy wife. Vi er blevet sendt på camping af vores parterapeut, fordi at vi skal tilbage til kærlighedens værdier. Vi skal tilbage og finde nogle grounding igen. Så vi skal ud til nogle normale mennesker. Vi er jo klar. Jeg er jo vant til at omgive mig med folk som Prins Joachim, Jesper Buch og Andreas Hellstrand og sådan nogle forskellige typer. Jeg name-dropper det. Så nu skal vi tilbage til rødderne og ligesom finde ind til kærligheden igen. Og så har vi et par, der hedder Tage og Bettina. Der er en Tage, han er sådan rigtig beta-male, en rigtig tøffelhelt og en lille mus, kan man sige. Og Bettina, hun er så en ordentlig skrummel, der ligesom bestemmer alt over den her stakkels Tage. Hun knipper også til højre og venstre og gør, som hun vil, og Tage, han finder sig bare i det. Så det er sådan lidt, de repræsenterer lidt middelklassen der, ja. Mm-hmm. Og så har vi så Hansen, det er så min ven, Henrik Jøj Jensen, der spiller ham. Han er fastlægger på pladsen, tidligere krigsveteran. Eller han har været hjemmeværnet. Det er drømmen, ja, det er det samme. Hjemmeværnet. Og har fået PTSD. Jeg har været hjemmeværnet. Ja, der skete en lille hændelse engang. Ja, det ser man også i serien. Og han er så fastlægger og dybt alkoholiseret. Men han er så fastlægger og også dans slave, kan man sige. Han bor lidt billigere på pladsen. Til gengæld så skal han så arbejde hele tiden. Så det er så de her folk, man følger fast. Og så har vi så en... Vi kommer de her rockere og... forskellige ting, og man møder undervejs, og så til sidst, så er det jo sådan helt Tarantino-agtigt, eller Pulp Fiction-agtigt, at de her forskellige historier, de på smukkeste vis sådan, bliver en stor historie, og hænger sammen. Mm-hmm. Så det uden at afsløre for meget, så bliver det i hvert fald underholdende, og det er som sagt kun en time i alt, så det er sådan noget, man lige kan se, når det er på en... Jeg skal i hvert fald se på en time, og vi regner med, at vi smider alle 4 afsnit ud på samme tid. Mm-hmm. Det er jo åbenbart det mest, eller det, der giver mest nu til dags, har vi fundet ud af. Ja, det er Netflix-modellen. Så det er noget, man lige hurtigt kan æde på en lille eftermiddag. Mm-hmm. Det kommer den måske forhåbentlig den 24. juni på vores YouTube-kanal. Jøjs kanal, som også er kendt som Tour de Grillbar-kanalen, mm-hmm. som jo har mange millioner visninger, så vi håber, at det her det ligesom kan blive en succes. Vi synes i hvert fald, det er det sjoveste, vi nogensinde har lavet. Også sjovere end Tour de Grillbar, så vi håber, at folk de også kan fange det lige så godt, som vi selv kan. Prøv lige at tage os med ind i sådan The Writer's Room. Hvordan skriver man sådan en serie her? Jamen, det er jo egentlig... Henrik, Jøj og mig, der er sådan en hovedforfatter, og Sebastian, som også er instruktør, Sebastian Sander, som er instruktør på det, og klipper, mm-hmm. Der siger, som bare har haft nogle sessions med det her, hvor vi mødes. Vi har mødtes nogle aftener, dage,
og ligesom jammet, og så fået skrevet sådan overordnet manus, to et afsnit ad gangen. Og så er det, så jeg så skrevet, finskrevet det bagefter, kan man sige. Og Jøj, han har også fået skrevet rigtig mange syngs. Men det er jo sådan, at meget af det er jo impro, så vi har ikke skrevet deciderede replikker ud over syngsene. Der har vi sådan en skabelon, vi går efter, altså nogle replikker at gå efter. Men alt andet i serien er faktisk impro. Mm-hmm. Altså vi har selvfølgelig skrevet scenerne, altså hvad der skal ske, og hvad målet er, og de forskellige ting. Men altså alt det, der bliver sagt, det er sådan set bare on the spot. Så det synes vi, det er en sjov måde at arbejde på. Mm-hmm. Og det gør også sådan skriveprocessen lidt hurtigere og lidt mere løs. Det er også den samme måde, de laver kloven på, ved jeg. Ja. Det der med, at du har nogle idéer, og du har nogle scener, og du har et mål, og du har nogle forhindringer, og hvad man nu, alt det der dramaturgi, som det nu er og skal være. Men altså, så synes vi, det er sjovere, ligesom, også fordi, at det er jo ikke, vi har ikke castet, og ikke deciderede skuespillere. Det er jo forskellige folk og vores venner, og også nogle influencer, og nogle, vi synes, der passer godt til de her roller. Så det er jo ikke fordi, at det klassiske skuespillere. Så det synes, det er en mere naturlig måde at gøre det på, frem for at alle de skal begynde at sidde og læse og huske replikker og sådan noget der. Så, og vi synes, at det er godt nok blevet en voldsomt naturligt. Altså alle folk spiller faktisk rigtig naturligt. Men det skal vel også ske i sådan en mockumentary. Der skal man også virke som om, at det er meget ægte. Ikke? Ja, altså, det må gerne blive sådan, at folk kommer helt i tvivl om, er det her for real? Ja, lige præcis. Lidt ligesom, som du sagde, Timmy John er et godt eksempel. Ja, eller politiets indsatsstyrke, PIS, som vist var det første mockumentary. Jeg tror, at der var mange, der troede, at det var... Fordi de troede, det var, okay, er det her sådan en ny Station 2 eller sådan noget? Jeg tror, jeg ved ikke, altså det er lidt over det top, det her, så jeg ved ikke, om folk de vil tro, at det er ægte, men altså, jeg skal have en vis realisme i sig. Mm. Og det synes vi, at den bedste måde at gøre det på, det er ikke at skrive for mange replikker. Nej. Så det er bare rock and roll, og heldigvis så gik det. Vi havde som sagt kun 3 dage til at skyde det. Så altså, det er virkelig en mindre mirakel, at det hele det gik op i en højere enhed, og vi nåede det. Fordi at vi havde ikke tid til at tage scenerne ret mange gange. Mm. Det var sådan maks 3 gange, vi havde tid til at tage hver scene. Der var nogle instruktører, de insisterer på, at en scene skal tages 300 gange, eller hvis du er Stanley Kubrick for eksempel. Mm-hmm. Men det var der sgu ikke tid til her. Det var sådan 2-3 gange per scene, og så var det videre. Mm-hmm. Fordi vi havde sat med meget, der skulle filmes. Mm-hmm. Men igen, vi har skrevet et overordnet manus med lidt rammer, og så resten, det var sådan set, rock'n'roll. Rock'n'roll. Og heldigvis så endte det med at blive noget, vi synes er rigtig fedt. Ja. Ja, okay. Jamen altså, jeg glæder mig til at se det. Ja. Hvordan var det så at have Amanda Palm som din trophy wife? Jamen, det gjorde hun super godt. Det var rigtig godt. Amanda, hun er jo, hun er sjov, eller med på alt muligt sjov. Det ved jeg ikke, om det, hun virker jo sådan lidt influenceragtig og lidt fin på den nogle gange, men det er hun ikke i virkeligheden. Hun er sgu bare klar på at lave alt muligt sjov, så hun er passer hun bare perfekt til rollen. sådan rent udseendemæssigt også. Ja, så hun var jo sådan en, der kunne være med i den der diamantfamilien, eller hvad de hedder. Lige præcis, men det spillede hun satme godt. Hun var en meget overbevisende trophy wife. Ja. Og så er du gået i gang med sådan et eller andet sidestillet projekt, hvor du skal være sådan bokser nu. Nu skal du du skal være Rocky Balboa nu. Jeg ved ikke, om man kan kalde det en del af min karriere. Det er det jo sådan lidt, men... Er det fordi, du ved, krigen kommer ind over Europa nu? Og jeg skal være klar. Du er klar. Ja, jeg er klar nu. Kampklar. Nej, men jeg ved sgu ikke. Altså, jeg synes bare, at jeg er jo sådan en type, der godt kan lide nye udfordringer. Og jeg fik den her idé om, at det kunne sgu være sjovt at komme i form. Mm-hmm. Men samtidig så er jeg også sådan en type, der skal... der skal motiveres og have et konkret mål, før at jeg kan tage mig sammen til at komme. Nu er det jo alligevel 3-4 gange om ugen, jeg er nede hos Torben Keller, der er min personlige træner. Som er tidligere bokser, professionel bokser, og har været danmarksmester og nordisk mester i boksning og alt muligt. Var i stald hos Team Sauerland, mener jeg, også sammen med Mikkel Kessler og sådan noget. Så han ved godt, hvad det handler om, og han har så sit eget fitnesscenter nu. Ejer er noget, der hedder CrossFit North i Aalborg, hvor han er personlig træner og blive din personlige træner. Han er min personlige træner nu. Hvordan motiverer han dig så? Jamen, han lægger jo et program, og så
Så råber han af dig? Ja, det kan. Han er, står nogle, så meget han nu kan, så står han over mig og råber og pisker mig lidt. Og det er også det, der skal til, fordi jeg er sat med. Jeg kan godt være en slacker, så det der, hvis jeg selv skulle igennem det der, uden at have sådan en som Torben, så ville det blive svært for mig. Mm-hmm. Og igen det der med, at jeg skal have, altså nogen de synes at jo, at det er motivation og mål nok i sig selv at komme i form. Mm-hmm. Det synes jeg jo ikke. Det skal altid være lidt mere ekstremt med mig, så derfor tænker jeg, hvad kunne være et godt mål? Jamen, det er, vi skulle være bokser. Men er det så, altså hvad, du, sidder du og announcer, at du, skal, ja. Du rent faktisk går efter at få en kamp? Ja, ja, altså ikke bare en kamp. Altså, selve målet er jo, at jeg har lagt her sammen med Torben, der til april næste år, der skal jeg deltage i de nationale begyndermesterskaber i boksning. Det er jo sådan DM i boksning kun for folk, der har mellem den kategori, jeg er i, det er folk, der kun har bokset mellem 1 og 5 kampe. Så jeg skal faktisk have en kamp, mindst en kamp inden der. Hvordan fungerer det så med vægtklasser og sådan noget? For du jeg er supersvær, vægtklasser. Du er supersvær. Det er så virkelig dødseliten. Det er, altså, det er Tyson-klassen, ja. Og Super-Brian-klassen. Ja. Men så er målet simpelthen, at vi skal, altså inden der skal jeg forhåbentlig have et par kampe, et par træningskampe i hvert fald, og så skal jeg simpelthen stille op til det her nationale DM i for begynderboksning, kan man kalde det, så jeg kan hive den kive guldet hjem. Og det synes jeg, det er sat med. Altså, er det målsætningen, for at være helt ærlig? Altså, det er målsætningen. Er det det, du drømmer om, det er vinde guld? Det er det. Altså, jeg går sgu ikke ind til et mesterskab for ikke at vinde guld. Altså, selvfølgelig så er det jo det der med at komme i form og føle, at man er værdig til at stå i sådan et mesterskab, er jo en stor ting i sig selv. Men altså, jeg skal da ikke lige skjule på, at hovedmålet, det store mål, det er, at jeg skal have den guldmedalje rundt om halsen. Okay. Og det synes jeg, det er sgu god motivation. Altså, som sagt, så skal jeg have sådan nogle lidt ekstreme, nogle gange gør det lidt ekstremt, før at jeg kan motivere mig til noget som helst. Og det her tænker jeg så, at deltage og vinde et DM i boksning. Ja, det ville være sygt, hvis du det gjorde det. Det er et godt mål at have. Mm-hmm. Og der tænker jeg også, altså for overhovedet at kunne komme ind og stå i en boksekamp, skal man da være i sindssygt god form. Det er jo også det, jeg tænker, fordi det er, nu er det jo ikke fordi, at jeg vil sådan, du ved, finde en akilleshæl her, akilleshæl, men er det, altså, jeg tænker, når jeg tænker på dig, så tænker jeg på en, der godt kan lide at fest. Ja. En, der godt kan lide at drikke bajer. Jamen, altså det er jo heller ikke fordi, at jeg skal skære alt det der fuldstændig væk, men det er da klart, at altså nu har han også lagt kostprogramplan for mig, så jeg skal begynde, og det er jeg allerede begyndt på, har gjort det den sidste måned to. Spise anderledes, gået voldsomt ned på alkoholen, og jeg smøger den også. Så altså, det næste år, det bliver nok, selvfølgelig er jeg ude som konferencier og forskellige ting, men altså, Det går ikke at feste så meget, som jeg har gjort, i hvert fald, hvis jeg skal gøre mig forhåbning om at vinde det mesterskab, der er. Så det tænker jeg også, du har ret i. Det er jo en prioritet, altså, det er jo en prioritet, man må tage. Altså, det er jo bare sådan, at når man går efter et mesterskab, lige meget hvad sport det er, så finder man ud af, at de fleste folk, der melder sig til sådan noget, det er folk, der er committed. Det er, det er konkurrencemennesker, og det er folk, der mener det. Og, og jeg siger, især boksning, altså igen, fodbold kan være hårdt, og meget holdsport kan være hårdt, men boksning, det er altså, selvom amatørboksning, som det er jo kun er 3 gange 3 minutter, sådan en kamp der, så det er voldsomt. Altså det er voldsomt, fordi du skal ikke nok med, at du skal have, du skal have kondi nok til at stå der, du skal også hele tiden være på vagt, fordi ellers så får du sgu et slag i hovedet, og du skal, ja, der er mange ting, man skal holde styr på, så altså det bliver, Det er voldsomt hårdt. Det er nærmest, jeg tror, det er det hårdeste, jeg kunne kaste mig over. Den hårdeste sportsgren, jeg kunne kaste mig over, det er boksning. Jamen, har du gået til noget kampsport før? Altså, som lille, der gik jeg en kort overgang til karate. Mm-hmm. Men det er fandme mange år siden, og så har jeg været til et par enkle træninger engang til noget Valtudo, tror jeg, det hedder noget kampsport. Sådan lidt MMA-agtigt. Mm-hmm. Ellers så er det faktisk den første gang. Altså, jeg har gået, meget lidt har jeg gået her det seneste år, inden jeg startede hos Torben, har jeg gået til lidt motionsboksning over i Nørresundby. Men ellers så har jeg ikke ret meget erfaring inden for det. Mm. Det er helt nyt. Der har måske været nogle slåskampe ind i Omforenegade og sådan noget i løbet af årene, men det er også det. Er der en, du kan highlight? Der er en, hvor du lavede en RKO eller et eller andet? Nej, jeg tror sgu aldrig, jeg har knocket en out. Sådan, ikke hvad jeg kan huske. Så er det i hvert fald mange år siden. Det var også mange år siden, jeg gjorde mig lidt mere i det der, men nej, ikke væk. Husk, at jeg sgu aldrig knocket en ud, men det må jeg så gøre i ringen. Altså, jeg var sådan en, jeg har aldrig slåsset på den måde. Jo, som barn sikkert. Du moslede lidt. Ja, der moslede jeg med ringene. Nej, det er heller ikke, fordi jeg er en slagsbror overhovedet. Men det synes jeg ellers, du godt kunne lige fortælle mig, hvad, altså,
hvordan det er at stå i sådan en situation, som en, der ikke har gjort det. Jeg har heller ikke ambition om at stå der. Nej. Hvordan ender man med at være i sådan en situation? Nej, men det er sgu ikke så svært, hvis du går i omforenegade og gjort det, siden du var 17 år. Det er ligesom, det kræver ikke det store, og så også ind i sådan en situation. Det er jo voldsomt mange fulde mennesker samlet på et fulde unge mennesker især, og det kan nogle gange, så kan bølgerne gå højt. Mm-hmm. Så der har der været nogle episoder igennem årene, men altså, det tænker jeg sgu. Det er meget normalt, hvis man er født og opvokset i Aalborg og gået meget i Jomfruenegade. Det er jo det er det vilde vesten. Mm-hmm. Jeg synes, men dermed sagt, jeg har aldrig været en slagsbror. Det er ikke sådan, jeg har dyrket det der med at skulle tage ind og slås og sådan ting der. Men altså, jeg har da stået i nogle situationer i løbet af årene. Mm-hmm. Men nu gør jeg det så til en sport. Mm-hmm. Jeg synes også godt lige, vi kan runde dit AB. Ja. Nu hvor det endelig lykkedes at rykke op. Men de tog ikke førstepladsen. Nej, det er sgu lige meget. Er det lige meget? Det er lige meget. Synes du, det var lige meget? Vi går sgu ikke efter sådan en taberpokal, der er alligevel derovre. Nej, det kan de få ned. Ja, så har de også lidt af sig glæde sig over. Så vi er tilfreds med andenpladsen, og så tager vi den rigtige pokal næste år. Eller både guldet og pokalen. Så vi tager det dobbelt næste år. I tager det dobbelt næste år? Ja, det gør vi sgu. Sådan helt on a real note, hvad forventer du, der sker næste år? Hvad tror du, der sker, hvis du skal sådan virkelig... Altså... Jeg må indrømme, jeg er fuldstændig blank, ja, fordi at det kan blive både fugl og fisk. Altså, jeg håber jo, altså, alle de år, jeg har fulgt AB, der går jeg ind med den ambition, når en sæson starter, at vi skal vinde guld. Og det tænker jeg, det er man nødt til. Hvis man ikke har den ambition, når en sæson starter, så vinder man i hvert fald aldrig guldet. Mm. Men altså... Jeg synes bare, det virker sindssygt svært nu. Med de tre tophold, vi har i Danmark, der er sådan alle tre er voldstærke. Det er altså, rigtigt. Brøndby, FCK og det virker og sindssygt svært, men man ved aldrig med AB. Altså, da sæsonen 13-14 startede, der synes man jo også, det så svært ud. Der på papiret var FCK, Brøndby og Midtjylland i hvert fald bedre end os. Men vi vandt alligevel, og sådan synes jeg, det har været alle gange, vi har vundet guld. Mm-hmm. Så hvorfor skulle det ikke kunne ske igen? Men ja, det er da ikke blevet nemmere, og de andre klubber har også fået væsentligt flere penge. Især FCK, de har jo alle deres Champions League-penge, og FC Midtjylland mangler heller ikke noget. Mm-hmm. Så det er da så ikke blevet nemmere, men... Jeg ved ikke, hvad... Altså ambitionen, officielt er ambitionen jo fra Hornevej, at vi bare skal overleve. Men det synes jeg sgu er lidt vattet. Mm-hmm. OB skal sgu ikke gå ind til en sæson bare med det mål om at overleve. Så altså, så højt som muligt. Vi tager en kamp ad gangen, og vi går... Altså, den nemmeste måde at overleve på, det er at vinde det hele. Så det... yeah, wise words. Så jeg tænker, så vi vinder så mange kampe som muligt. Men okay, så lad mig få al din dybe viden om OB. Hvor skal vi opgradere holdet hen? Hvor er vi svagest lige nu? Der er mange steder, vi godt kunne opgradere. Jeg synes, det vi mangler allermest, det er ligesom sådan en styrmand på midtbanen. Sådan en Ståle Solbakken-type. Bring him back. Ja, få Ståle tilbage. Jeg synes faktisk lidt, Oscar Hildemark, han havde det selv altså, som spiller. De få kampe, han nåede at få for OB. Mm-hmm. Og han lige sådan en type, der vi skulle bruge. Mm-hmm. Altså, der mangler virkelig en. Altså, vi har mange gode spillere, men der mangler ligesom en til at binde det hele sammen, synes jeg. Mm-hmm. Sådan en ægte styrmand, der ligesom har overblikket og måske også lidt mere rutine, end mange af dem har. Så det synes jeg, det er i hvert fald det er det sted, hvor jeg tænker, at der skal i hvert fald gøres et eller andet, der skal bruges nogle penge. Måske ja. At de har nogle gode kontakter. Det kunne godt være sådan en eller anden super stramt disciplineret tysker, de hæver op af hatten, mm-hmm. kommer ind og lige markerer sig der. Og så ved jeg ikke, altså angreb, altså vi har jo Mathias Jørgensen, han har gjort det meget godt. Han bliver nok bare ved med at score mål, og Videl er jo fantastisk også til at ligesom spille den her mere offensive rolle. Kan en hel masse ting med bolden, og jeg synes også, nogle af de unge, Oliver Ross og Bumholdt, de virker også til at være nogen, der er klar til Superligaen. Mm-hmm. Man kan håbe, man kan få sådan en som Helenius i gang, i hvert fald til at blive en habil angrebs- eller reservespiller, supersop. det burde han godt kunne. U19-træner. U19-træner, ja. Jeg ved ikke, prøv at høre, altså, ja, du er ikke Helenius, mand. Jeg tror bare, at hvis man ikke kan gøre det, hvis han ikke laver 15 mål ja. I NordicBet-ligaen, og ligesom bare går på vandet, ja. Så ved jeg ikke, så tror jeg ikke, han gør det godt i den Superliga, vi har lige nu. Altså, jeg tror i hvert fald, han skal indstille sig på, at han får ikke en altså, han bliver ikke førstevalg, så han skal indstille sig på at
blive den her supersop, som han får 3 millioner om året. Altså, det burde han godt kunne klare den opgave, men det er også noget med det mentale at gøre. Jeg tror sådan en som ham der, han skal være supermand i klubben, næsten nummer 1 i klubben. Det bliver han sgu ikke. Det er jeg ked at sige, Helenius. Det tror jeg simpelthen ikke. Altså, der er Mathias Jørgensen simpelthen, der har han ligesom banket sig fast, og så også, altså, det er sgu en dreng med mål, ja. Mm-hmm. Så der tænker jeg, at der skal ske et eller andet oven i hovedet på Helenius, for han skal indstille sig på, at han skal være supersop, for det tænker jeg godt, han kunne. Du må tage ham med til boksetræningen. Ja, han kan godt klare noget. Så kan Torben stå og råbe et eller andet der, sådan spis mere spinat. Ja, spis mere spinat, eller så er en boksetræning, hvis han ikke er... Hvis han ikke gør, som han skal, så kan han få nogen på lampen i ringen. det er da det, han skal. Når han ikke spiller alligevel, så skal vi da ham ind som sådan din første træningskamp, og så skal den da bare livestreames. Så er Chakalen versus Niklas Helenius. Vi er samme højde, men jeg ved sgu ikke, Helenius han er så mager. Jeg ved ikke, om han er helt af samme vægtklasse. Ej, men så er han så lidt bedre form. Ja, antager vi. Indtil videre. Nu må vi se, hvor meget han kommer til at spille. Men jeg kunne også rigtig godt tænke mig, at nu er jeg ret... trist år, vi ikke forlænget med Allemann. Jeg kender jo Allemann også personligt, rigtig fed fyr og virkelig også en kulturbærer, så jeg kunne godt tænke mig, at han fik et år eller to mere. Heldigvis så bliver han så i klubben som scout. Men altså, jeg kunne også godt tænke mig at se sådan en, nu har jeg været lidt på rygtebasis, at Lasse Nielsen, gamle OB, han er godt nok 36, men ham kunne jeg da virkelig godt se komme tilbage. Hvor er han nu? Han spiller nede i Tyrkiet, lige rykket op i den bedste tyrkiske række. Han havde spillet mange år i Malmø, hvor han med stor succes faktisk. Ja. Men altså, han ville jo rigtig gerne slutte af i OB, og jeg tænker, det kunne godt fedt at få sådan en mand tilbage. Ja. Altså, han har også, selvom han er oppe i alderen, så har han stadigvæk noget hurtighed, og han har om nogen noget rutine. Mm-hmm. Så måske sådan en som Lars Kramer, måske skulle man sige farvel og tak til ham, og så måske få en kulturbærer tilbage. Jeg tror også, Lasse Nielsen, han vil ikke forlange det store i løn. Han ved godt, at OB-situationen, de er ikke længere til, at man kan få en Helenius-kontrakt, eller en Thelander-kontrakt. Så det kan jeg godt at se. Jeg havde også håbet på Henrik Dalsgaard, men... Han endte så i AGF. Ja, det forstår jeg næsten ikke engang, hvorfor han ikke tog til OB. Ja, jeg tror også, han var interesseret i OB, men der skal jo to til en tango. Jo. Det kunne være, han er for langt for meget, så det kender jeg ikke detaljerne på. Men jeg tænker også bare sådan, altså han havde gået ind på det hold, der nærmest kunne være kulturbæreren, den nye kultur, ham der ligesom kunne gå forrest, og han kommer alligevel med et frisk mesterskab med noget vinderinstinkt. Ja, han har været en profil i Midtjylland, altså jeg tror, at han spillede som anfører i mange kampe, så det... Det kunne jeg godt have set, men igen, det kan være, at økonomien ikke kunne hænge sammen, fordi at OB er jo et sted, hvor at vi kan sgu ikke tilbyde det store i løn. Det må vi bare igen. Der skal styr på økonomien. Vi har et underskud på, 35.000 eller sådan, eller 35 millioner, undskyld. Det er altså, så kan man ikke blive ved med at give sådan guldkontrakter der. Nej, så skal man op på OB Camping og have fat i rockerne. Så skal man have fat i rockerne, og så skal man ud og låne nogle penge. Men det er måske heller ikke vejen frem. Nej, det kan du ret i. Nå, med far for, at når den her podcast den kommer ud, at Danmark allerede er røget ud af gruppen. Nå ja, der er selvfølgelig EM lige om lidt. Men lad os lige snakke om dine forventninger. Det kan vi jo også gå i. Den er helt sikker. Den er altså lige så sikker som OB vinder mesterskabet næste år. Den er også år, helt sikker, ja. Altså, det er for lige at citere gulddreng der. Jeg ved sgu ikke igen med landsholdet. Det er sgu lidt ligesom OB. Det kan blive både fugl og fisk. Men jeg synes, den første kamp, som er blevet spillet, altså ikke af EM, men af kampen mod Sverige, den synes jeg var ret positiv. Det synes jeg også. Det er i hvert fald det bedste, man har set længe. Også for folk som Christian Eriksen, fordi han har virkelig godt nok været ringe længe, men lige pludselig så viser han noget klasse, og det er jo det rigtige tidspunkt at gøre det. Ja, det var der ingen, der, som Morten Brun sagde det, hvis der også kommentering, der er ikke nogen, man heller vil have til at score det mål op til en EM. Hvis fordi, der er nogen, der skal finde det niveau der frem, så er det ham. Fordi han er nødt til at finde det niveau frem, eller så kan han simpelthen ikke være på det hold. Men vi ved også, hvis han finder niveauet frem, så er han jo en verdensklassespiller. Ja. Så det er meget afgørende, altså det igen, hvordan præsterer folk, altså kommer Højlund til at lige pludselig blomstre, altså han har jo også haft en lille måltørke på landsholdet, altså det er også afgørende. Det er afgørende, om altså alle kommer Mæle til at så spille, som vi har set ham før, fordi så er det fandme også en afgørende faktor. Kan Kasper Schmeichel stadig tage med hænder? Altså det er jo sådan noget, det er jo, der er mange faktorer, der skal gå op, men altså, så svært. Men den startopstilling, vi kørte, ja.
den kan jeg egentlig bedre lide, end det vi har gjort de sidste mange kampe. Ja. Jeg ved godt, at man godt kunne bytte AC ud i forsvaret, og man kunne lige lave nogle forskellige optimeringer. Ja. Men sådan ideen om Alexander Barr, der starter inde, den kan jeg godt lide. Han har gjort det sgu fremragende, faktisk. Og jeg synes faktisk også, at Rasmus Nissen Christensen er spændende dernede fra, fordi han er så god til at drive det fremad, samtidig det med, at han er ret hurtig og er stor også. Kan vi også har spille. Mange gode folk dernede, altså det må vi sige. Altså, men igen, AC er jo svært at komme udenom, så altså, det er jo Julemands hovedpine, plus at jeg synes virkelig også ham, Morten Julemand, han gjorde et fremragende indhop. Vanvittigt. Så det er jo bare, altså der er mange, der presser på til startopstillingen. Selv Sanka gjorde det jo faktisk så ganske habilt. Nu må vi se, om han overhovedet kommer med. Mm-hmm. Men ja, altså, der skal jo scores mål, og der har vi virkelig, altså jeg håber, at sådan en som Højlund kommer i gang, fordi det er nok ham, vi skal hænge vores hat på. Ja. Jeg er ikke stor tiltro til Dolberg og Josef Poulsen, så... Nej, men til gengæld, Jonas Vind. Jonas Vind, han er sgu god, også han god til god. At holde i bolden. Ja, det. Så ham kunne jeg godt se, der er de burde være gode sammen. Ja. De burde kunne finde et godt samarbejde, også fordi han er mere naturlig 10'er-typen. Ja. Så det vil give mening. Ja, jamen, han gjorde det også rigtig godt. Det har han gjort længe, Jonas Vind. Så jeg synes faktisk også, han burde være i startelveren. Mm-hmm. Så ærlig prediction, 100% ærlig. Ja. Ikke noget overspil her, Chakal. Hvor langt kommer Danmark som minimum, eller skal jeg give det sådan en helt fast bud? Hvor tror du, vi ender? Og hvor langt kommer vi? Ryger vi ud i gruppen? Vi ender med guldet. Godt, det er klip. Som minimum, så går vi i hvert fald, vi skal gå videre fra den gruppe. Og så når vi først er videre fra gruppen, så kan alt jo ske. Så er det jo knald eller fald. Mm-hmm. Og så, altså... Ja, kan vi gøre det lige så godt som i 2021 med semifinalen, så må vi nok også være tilfreds. Men når man først er i semifinalen, så vil man også gerne i finalen. Og når man først er i finalen, så vil man også gerne vinde finalen. Men altså, hvis vi ikke går videre fra gruppen, så er det Julemand Raus. Altså, det vil være under al kritik. Så vi skal ikke lave en VM 2022. Så altså... Det var simpelthen skrækkeligt. Vi skal videre fra gruppen, og derfra... det kommer også ind på, hvem man trækker jo. Mm-hmm. Det er jo... Der, alt kan ske. Ja. Så hvis vi først går videre fra gruppen, så så må næste mål være guld. Mm-hmm. Først, men igen, tag én kamp ad gangen, det er ligesom OB. Tænk at hver kamp er en finale, så tror jeg, at man kommer længst. Mm-hmm. Jamen, det tror jeg også, at man bliver selvfølgelig nødt til at tænke sådan der. Ja. Altså, det er jeg enig med dig i. Men det var vigtigt, at den der svære kamp, den så ud, som den gjorde, fordi det har eddermem været skrækkeligt siden VM i Katar. Hele kvalifikationen har også bare været noget B-offensiv. Det har det. Altså tænk, at vi havde en sang, der hed 4-0 for nogle år siden, som var sådan, hey, det var faktisk en realistisk sang at synge. Det har den ikke har været længere. Den har vi ikke kunne synge i lang tid. Nej. Men det bliver spændende. Det er virkelig en slutrunde, jeg ser frem til, fordi at igen, jeg ved virkelig ikke, hvor landsholdet står, ligesom OB. Altså det kan virkelig... gå alle veje. Men jeg synes heller ikke, at der er ret mange af de store landshold i verden, som er så farlige lige nu. De er ikke den der helt skræmmende udgave. Så det er sådan meget åbent på en måde. Det er det. Altså, man kan selvfølgelig, selvom tyskerne de ikke er, hvor de måske har været, så de spiller det på hjemmebane, og Tyskland er Tyskland. Så jeg vil så umiddelbart, så vil jeg sige, at tyskerne er favorit. Det kan godt være. Vil du sige, at de er favoritter? Ja, det synes jeg. Jeg tror, Portugal vinder. Tror du det? At Ronaldo, han tager sit andet EM? Mm, det tror jeg, han gør. Det kunne være vildt. Men jeg tror ikke nødvendigvis, det bliver sådan med ham som the figurehead. Jeg tror, han får måske nogle minutter, men jeg tror bare, det portugisisk hold er bare vanvittigt. Ja, eller man kan heller aldrig sige udelukke Le Bleu. Nej. De blå. Nej. Frankrig, nej. Og England, de skal nok skuffe. Og så præcis. Spanien, det tror jeg sgu heller ikke. Så ja. Altså, jeg har det sådan med AGF og England. De har sådan det samme, det er sådan den samme gud, der styrer det hold. De bliver aldrig til noget. Det er bare, altså det er bare delusional fans over det hele. Og de har meget, meget, meget god opbakning, men altså, de skuffer og skuffer. De laver ikke andet end at skuffe. Præcis. Men jeg vil sige, at Tyskland, de er favoritterne. Det kunne være smukt at se Danmark og Tyskland i finalen, som i 92. Mm. Så vinder vi da bare 2-0 igen. Men jeg tror, at Tyskland kommer til at overraske, også fordi de er på hjemmebane, og tyskerne, de er bare... Altså, de kan om nogen sætte sig op til sådan en slutrunde der. Det er bare en maskine. Mhm. Der er Mannschaft. Så jeg tror, vi kommer til at se Tyskland imponere. Hmm. Ja, okay. Så vi er nødt til at snakke om bingo-knægten. Vi er nødt til også at snakke om det. Ja. Jamen, det er jo, altså, nu har jeg varmet op til det med sådan lidt noget, som jeg ved, at... fordi nu lytterne virkelig på til, hvem du er. Men så kommer der et plot twist af dimensioner. Plot twist. Siden jeg var her sidst, der er jeg simpelthen også blevet en dansk-topsanger. Ja, det er du nemlig. Hvor jeg laver bingo
SIFA TV Bingo, hvor jeg har været nogle gange om måneden, 4 gange om måneden, tror jeg, og en af de andre værter, det er selvfølgelig Peter Skram, som har været der i 78 år eller sådan noget. Men vi tænkte, at de havde jo en gammel bingo-sang, der blev lavet for 20-30 år siden. Mm-hmm. Vi snakkede sammen og sagde, skal vi ikke lave, der skal komme en ny bingo-sang. Vi laver sgu en bingo-sang sammen. Mm-hmm. Så tog jeg fat i min gode ven, musikeren Christian Junker, som er rigtig god til at producere og også til at skrive. Så vi skrev den her tekst sammen, og så tog vi i studiet, og han producerede et beat, et dansk-top beat, kan man kalde det. Det er jo dansk-top nummer, som så fik titlen Bingo Bango, og så tog Peter Skram og jeg en tur til København sammen og indspillede i Medley Studio. Og det er jo, hvis nogen de kender til Medley Studio, så ved de, det er en kæmpe, altså det er måske Danmarks mest legendariske studie, altså det er der, hvor alle, hvis der kommer udlandske kunstnere, George Michael, Elton John, muligvis også Beatles har indspillet der, og Bingo Kongen og Knægten nu. Så vi fik en tid i studiet og sang den her sang ind med Junker og hans makker på knapperne. Og så blev det så til det her smukke bingo-nummer, som udover så er blevet titelsangen, eller bliver spillet hver dag, når der er bingo, det bliver spillet, eller der kommer bingo hver dag året rundt på DK4. Mm-hmm. Og den er så ligesom titelsangen nu. Men udover det, så tænkte vi, det kunne sgu da også være sjovt at så lige prøve at få den på Danstoppen. DK4 kører jo også Danstoppen. Og den, der fik vi faktisk 3 uger, hvor vi bestemte ind først som bobler, og så gik vi så direkte ind som nummer 2 på Danstoppen, og var der i en 3 uger. Jeg tror, vi blev nummer 2, 5, 10, 9 eller sådan noget. Og så efter det, så røg vi så ud desværre, men så gik vi så af en eller anden grund sjov nok nummer 1 på en anden Danstop, en radiodanstop. Og der tror jeg faktisk stadig, vi ligger nummer 1. Det tror jeg, det er 3. uge, vi ligger nummer 1 der. Så vi simpelthen både været på tv-danstoppen og nu også radiodanstoppen. Har det givet dig noget, opmærksomhed, du ikke regnede med? Eller det, er jo lidt et nyt publikum, kan man sige. Så det er jo meget det der, det er lidt ældre publikum. Så det ved jeg ikke, om det er. Altså det er jo lidt det samme publikum som dem, der spiller bingo. Mm-hmm. Men det er jo ikke sådan, at vi har ikke været ude og spille med det live, så på den måde har vi ikke ligesom kunnet. Men jeg tænker da, at det kunne da godt være, at der ligger en plejehjemstur og venter her til efteråret, så vi kan komme ud og møde vores fans. Ja. Ja. En plejehjemstur, det ved jeg, Richard Ravnvald gør sig rigtig meget i. Ja. Så hvorfor skulle Bingo Kongen og Knægten ikke også kunne gøre det? Jamen, jeg skal lægge godt ord ind for dig, hvis det er. Ja, nej, du arbejder på plejehjem, ja. Ja, well, i sådan, ikke i plejehjem nødvendigvis, men nej. Det sådan ligger i samme bygning. Okay. Så sig endelig til, så kommer Bingo Kongen og Knægten. Så jeg kan lige gå ned og banke på døren dernede, ja. Og sige sådan, hey, ja, men, nummer 1. Ja, nummer 1 på Danstoppen, Bingo Kongen og Knægten, og mange af dem siger sikkert også bingo. Det er det. Du har sikkert allerede kendt dig i forhold. Ja, ja, så det er jo det. Altså, vi vil gerne ud og møde vores fans, men det, ja. Det har været et sjovt eventyr. Ligesom, altså, nu laver jeg rapmusik og startede året ud med at udgive et nummer, sådan et dak-dak-nummer med en kunstner, der hedder Pornopære, og så Liv og Lot, der hedder Må vi slikke dig i f***en. Ja. Det startede året ud med. Ja, det er klart. Og så gik der et par måneder, og så laver jeg simpelthen et danstop-nummer. Så det er noget af et genre, Swift. Du er Post Malone, basically. Det er den danske Post Malone. Det må man sige, eller Machine Gun Kelly, eller. Det skal man ikke samle. Så kommer der en eller anden og smadrer dig lige om noget. Ja, men det var virkelig, det var sjovt, som sagt, ligesom med træningen, boksetræningen der, så synes jeg bare, det er sjovt at kaste ud i nogle projekter. Og det må jeg sige, indtil videre, der har det her år godt nok budt på mange sjove projekter. Og den og anden ting, vi så lige kunne snakke om, fordi jeg kunne godt tænke mig at få nogle historier fra Chikanens liv, du ved. Og så tænkte jeg, vi kunne godt gå tilbage i tiden, men du har faktisk lige været konferencier på karneval. Det kunne være fedt lige sådan, at du tog os med fra starten af dagen på karneval til den slutter for dig. Hvis du giver sådan lidt en kronologisk fortælling, så kan jeg jo sådan lige spørge lidt ind til, hvad jeg synes, der lyder spændende. Ja. Hvordan starter det for dig? Jamen, det starter jo altid bare med, at altså, når jeg er konferencier til karneval, det har jo været siden 2017, så det er vel. Altså, der var lige et par år, hvor der var nedlukning, men ellers har jeg jo været der siden 17, og jeg møder ind, og så. Og hvad tid på dagen er det? Jeg møder vel ind ved. Jeg tror, jeg mødte ind ved 11-tiden, 11:30-tiden måske, og så starter man ud med at få lidt mad, og så er der jo fadølsanlæg, så der starter man vel også så hurtigt som overhovedet muligt. Og det er et godt råd til folk, der aldrig har været konferencier derude. Er det sådan noget, man gør første gang, man skal være konferencier? Nej, altså det kommer også lidt an på, hvad du er konferencier til, tænker jeg. Ja. Altså, hvis du står og konferencier på et plejehjem,
så skal du måske ikke gå så hårdt til fadølsanlægget. Eller så skal du gå ekstra hårdt. Så skal du gå ekstra, ekstra hårdt. Det er enten eller. Ja. Jamen, jeg vil sige, altså med karneval, der, altså det er heller ikke fordi, jeg drikker mig fuld, men jeg prøver da sådan lige at drikke mig lidt i stemning, sådan og køre, holde den kørende hele dagen, fordi at det går jo ikke, at du står på scenen der foran, foran 20-30.000 mennesker og er pinligt ædru, og de er jo alle sammen pissehammerne stive. Altså, du er ligesom nødt til at følge med på... mere på deres niveau, i hvert fald i et eller andet omfang. Så der, så der, jeg drikker godt med fadøl som dag, og der er gode forsyninger derinde backstage. Men ellers så er det jo bare det, at jeg møder ind der ved 11-12 siden, så slapper jeg lidt af, får lige snakket med nogle af de ansvarlige derinde. Men egentlig meget mest for at slappe af og lige ground. Og så er det jo så klokken, jeg tror første gang jeg var på scenen, det er klokken 2. Og så er det jo sådan set bare at så tage den løbende. Er du nervøs derfor, der egentlig? Fordi jeg tror, altså... Nej, det er jeg sgu ikke. Altså, jeg kan huske, at da jeg startede med at være konferencier, det var jo omkring de der 16-17 stykker, hvor jeg startede. Der kan jeg godt mærke noget nervøsitet. Det er også stadig lidt, når man skal ud, men det er ikke sådan, at jeg står og ryster i bukserne eller noget. Jeg synes sgu bare, det er sjovt. Altså, jeg føler mig som en del af festen. Bare at jeg står på scenen. Men altså publikum, de er jo så dejlige nemme at have med at gøre til karneval. Så der er sgu ikke noget at være nervøs for. Der er ikke, du kan ikke sige noget, der er forkert. Du kan ikke engang sige noget, der er upassende. Fordi at... Det synes de bare fedt, fordi de er alle fulde. Vi spillede jo også, må vi slikke dig i fisen til karneval, min makker og jeg. Så... Startet, hvornår gjorde I så det? Ja, det gjorde vi sådan... først så havde vi nogle bands på, hvor jeg skulle præsentere, og så vil jeg sige, der er det peaked på dagen faktisk. Det var nok der suspekt, de blev kåret til karnevalskonger, fordi du skal regne med, at folk, de har jo været i gang siden klokken 5 om morgenen, og jeg tror, kroningen, det er jo sådan ved 4-tiden. Så det der, folk, de stadig er i peaket, og når de har lige kommet ind i parken og sådan noget der. Så det der, hvor der virkelig gik løs, og så, jeg tror, vi spillede vores nummer et par timer efter, og det var, altså, der var folk også stadig på, men altså, man kan godt mærke, at i løbet af sådan en dag, at altså, jeg synes, det der omkring klokken 3-4 stykker, det er 3-15, det er der, det piker. Det er der, publikum er allermest på. Og så svinger det sådan lidt, fordi at... Hvad sker der efter klokken 4? Prøv at forklare mig, hvad ser chakalen, når han kigger ud efter klokken 4 over folket? Jamen altså, der er jo noget udskiftning, fordi at jeg tror, der er mange, der skal hjem og sove, og så er der måske nogen, kommer der nogen, der ikke har været med i paraden og ligesom er klar til at feste. Men altså, jeg tænker, at der omkring klokken 4, der er det der, mange tænker... Okay, nu har vi sat med holdt den kørende længe, nu skal vi hjem og have en lur, og så er vi måske klar til byen om aftenen. Men det kan man også se på statistikkerne, at det er der, hvor der er flest folk i Kildeparken. Så der tænker jeg, at det der nu er festen på sit højeste, så det er nu, jeg skal råbe allerhøjst, og det er jo det er der omkring klokken 4. Så det var meget passende med, at det var der, man kronede suspekt, som jo var karnevalskonger. Der var publikum sgu vildt. Hvorfor de er det, som en, der ikke forstår det? Jamen, det ved jeg egentlig ikke. Det er jo en tradition, det der med, at man skal kåre en karnevalskonge eller karnevalsdronning hvert år. Jeg tror meget traditionen, i gamle dage var det meget sådan, der havde en aalborgenser, der skulle være kongen eller dronning. Men altså efter som karneval er blevet så stort, som det er, og jeg er mere blevet en fest for hele landet også, så er det sådan blevet mere... der kan være mange forskellige, alle der sådan set bliver karnevalskonger. Selvfølgelig skal det være... helst nogle kendte personer. Men sidste år, der tror jeg, at karnevalsdronningen var... Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, men hun var med i et eller andet mormor søger date-agtigt. Et eller andet reality-program. Hvordan blev hun det så? Jeg ved ikke, hvordan hun blev. Hun var dronning, men altså, så kan du godt se, der er stor forskel på sådan en, og så suspekt. Så jeg ved ikke lige, hvordan... Det der føler jeg, suspekt er lidt mere passende. Ja, altså de der i hvert fald om nogle ambassadører for fest og farver. Så jeg synes, at det var tre meget værdige konger, og de var også meget beæret, kunne man mærke. Altså de var vant til fester, men jeg tror, de fik sagt i deres tale, at de aldrig nogensinde havde prøvet så vild, så stor en fest før. Og det er jo ret store ord, når man tænker på, at de lige har spillet for et fyldt parken. Men altså, der er bare et eller andet over det her Aalborg Karneval. Altså det er jo det er 100.000 mennesker, der samles og bare fester løs en dag. Det ser man altså ikke andre steder. Savner du selv at være en del af paraden? Nej, jeg har egentlig aldrig været sådan... Altså, jeg har altid været til karneval, men altså selve optoget er aldrig noget, jeg har gjort mig sådan helt vildt meget i. Jeg tror, jeg har været med i den 2-3 gange i optoget, så det er egentlig mere... Jeg har mere bare sådan
nyt at sove længe, og så slået eller joinet lidt ved middagstid. Mm-hmm. Men jeg har da været med, men nej, jeg har det sgu fint. Nu er jeg også sådan en gammel mand efterhånden i forhold til, til dem, der er derinde, i hvert fald sådan gennemsnitligt. Ja, jamen jeg føler også, altså det er også den følelse, jeg havde i år, der var jeg sådan lidt, damn. Men det er jo for alle aldre, skal det siges. Jo. Og jeg ved, der arbejdes også i karneval på at lave noget for det lidt ældre publikum. Jeg ved ikke, hvor langt de er med det, men altså karneval er jo, altså jeg tror gennemsnitsalderen er 17 til 24 år, og der er begge, både der, du og jeg jo lidt over det. Mm-hmm. Lille smule over det. Men altså jeg har det fint med at ligesom være lidt mere på sidelinjen, men stadig få lov til at tage del i festlighederne. Så altså konferentiet, det kunne ikke være bedre. Hvornår lukker I så scenen? Jamen det gør vi klokken 23. Hedegaard, han spillede som sidste act, og så var der lidt DJ, lidt til at få folk ud på, så de lige kunne. Bliver man for forset ud af parken, eller må man være der hele natten? Nej, du skal være ude. Altså, du får at vide efter sidste act, at nu lukker vi ned. Det er så mig, der siger, at nu lukker vi ned, og tak for i dag og i år, og bla bla bla. Og så har folk selvfølgelig lige en time, eller en halv til en time til at komme ud af parken, men altså der er festen slut ind i Gildeparken. Der begynder oprydningen sådan set, mm-hmm, så småt allerede. Mm-hmm. Tog du så bare hjem derefter? Ja, der har været nogle år, jeg har taget direkte i gaden, men jeg var simpelthen så udkørt i år også, fordi der var godt vejr, og man sad og stikte i solen, og det kan godt være, det er jo ikke fordi, jeg er på sådan voldsomt meget, altså jeg er selvfølgelig på i løbet af sådan hele dagen, men mest af tiden sidder og bare slapper af, men du skal hele tiden holde sådan et vist energiniveau. Ja, det er mere det, jeg tænker på, ikke? Også, du skal være på. Ja, ja, du kan ikke bare lige sådan gå op på scenen og så være sådan helt sumpet, så du skal hele tiden sørge for, at uanset om klokken den er 2 om eftermiddag, eller om den er 10 om aftenen, så skal du have det samme energiniveau som mm-hmm konferencier. Så det er lidt det, der er det hårde, og så ligesom holde balancen der. Mm-hmm. Så det er ikke fordi, det er sådan et fysisk hårdt på den måde, det er mere sådan, Det er lidt mere en mental ting at være konferencier, fordi du skal jo ligesom være, du er stemningsmester på en eller anden måde. Hvis der står en konferencier og hænger, så er det rigtig ærgerligt til et event som karneval i hvert fald. Ja. Så jeg skal være en energibombe hele tiden. Mm-hmm. Jeg synes i hvert fald, at karneval, det er en af de fedeste events, jeg har været til i mit liv. Ja, jeg synes, du kommer jo uden bys. Du er ikke aalborgenser. Nej, det er ikke. Jeg oplevede det først, da jeg var 20 år gammel, 21 år gammel, første gang eller sådan noget, da jeg var flyttet herop. Og jeg synes, det er så unikt. Kombinationen af sådan det der med, at du gør det fra morgenen af, og hvor mange mennesker, der er samlet. Altså, men også bare det, at du går de her skal vi sige, specielle steder rundt i Aalborg, på de her store veje, du aldrig normalt kan gå på. Nej, det er det. Og men jeg tror også bare, det er energien, du ved. Ja. Altså specielt efter corona er ligesom stoppet med at være der. Ja. Der synes jeg, det år var sådan helt fantastisk. Jamen, det var virkelig specielt. Der kan man godt mærke, at der var nogen, der havde savnet af fest. Ja, ja. Også det der med sådan, at du ved, altså der var ikke den der slagsbror-agtige vibe på noget tidspunkt. Nej, hvilket nej. Jeg også synes er vildt, ikke? For jeg synes ikke, jeg så noget i år. Nej, men altså sådan generelt, så der sker jo altid et eller andet. Der er jo nogen, der er oppe og slås, og også nogle andre ting. Der er jo, har været nogle voldtægter og sådan noget. Så det sker som regel, men altså når man tænker på... Men det er på, også big numbers game, ikke? Altså, jo, altså når man tænker på, at der er 100.000 mennesker, så synes jeg faktisk generelt, at det har været sådan i mange år, at folk de er sgu gode til at opføre sig ordentligt. Mm-hmm. Det er ikke sådan, altså det kunne være meget værre, vil jeg sige. Altså det er også fordi folk har den der mentalitet, at når man til karneval, så er man altså for at feste, og man er for at hygge, mm-hmm, og man er for at have en sjov dag. Mm-hmm. Du er ikke ude for at finde nogen, du kan slås med. Det er en festdag. Mm-hmm. Så altså det er ligesom, der er kærlighed i luften. Det synes jeg, det har det altid været til karneval. Og det er jo, sådan skulle det gerne blive ved med at være. Mm-hmm. Og det vokser og vokser bare for hvert år. Men altså, jeg håber også, det er om 100 år. For det er ligesom, det er en af de ting, Aalborg kan være rigtig stolt af. Det er sandt. Det er sandt, ikke, nu har og det får vist byen godt frem. Nu på den måde. Så da jeg boede i København, der var jeg også til karneval i København. Det er slet ikke det samme. Det er jo mini-put-version af det i Aalborg. Så det er, der kan vi så godt være stolte. Og det skal man være som aalborgenser. Ja, jamen det er rigtigt. Vi er det meget stolte heroppe. Også af vores fodboldhold. Også selvom jeg tog andenpladsen i Nordic. Det var ikke sådan helt fantastisk. Men nu er vi jo, nu er jeg talt dig varm, så nu ved jeg, nu er du klar til at åbne op for konspirationsteorier. Jamen jeg er nødt til lige, altså hvis vi lige skal have en sidste ting, nu ser du, hvad der er sket her på det sidste. Okay, så, der er en ting, vi mangler. Hvis vi kan nå det, fordi det var meget, meget relevant, for du sagde jo, at den første ting, du er, sådan, altså første gang du så mig overhovedet, det var i en drukvideo
på mig og Aalborg. Okay, der er nyheder. Og der må jeg så sige, at der kan vi så break, eller der kan break, at der kommer simpelthen en ny. Vi har lige været ude og optage en ny, mig og Dudale. Hvornår optog I den? Den optog vi sidste weekend. Det var under Sundby-ruten. Den manglede vi jo, så vi er tilbage efter en 4-5 år. Og der tog vi simpelthen når Sundby-ruten, og en, jeg tror, vi var på... Det er vildt nok, han gør det. Ja, fordi det en ting er sådan, at jeg forstår det som altså, det ungdomsappellerende, men det er sygt nok, at en regionsrådsformand... Jeg vil sige, altså, han er ikke god til at bygge sygehus, men han kan fandme godt drikke, og man må gøre det, man er god til at have i livet. Det gav selvfølgelig mere mening, da han var kulturchef, men altså, nu er det blevet en ting, og jeg synes, at vi manglede sgu Nørre Sundby. Det synes vi, det har vi snakket om i flere år nu, at vi skal altså lige have lavet den der Nørre Sundby-ting-rute, og det bliver så nu. Hvor kan man se det? Hvor? Jamen, vi har jo optaget det, så jeg tænker, det skal klippes her... as soon as possible, så forhåbentlig inden for en måned. Mm-hmm. I hvert fald her i løbet af sommeren skulle det gerne komme op på mig i Aalborg. Det, så kan det jo passe med, at der... Kunne den så noget? Det synes jeg. Altså, det synes jeg sgu, det var mange hyggelige steder i Nørre Sundby, og mange af dem, det er sådan gamle steder, der har ligget der i rigtig mange år. Mm-hmm. Så vi fik nogle gode historier fra nogle forskellige folk på vejen, nogle stamgæster. Og så kom der en af de historier for os. Hvad lærte du den dag? Er der en ting, du kan give frem? Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad de har snakket. Jeg kan huske, der var en, der hed Valen. Ja. Der var Jake og Valen. De fortalte historier noget om hans... Jeg tror, det var hans svigermor, der... købte den bare en gang, og så havde han noget. Du må vente med at se, til vi kommer. Jeg var lidt snallerede. Ja, så man kan få historien der. Ja, den blev optaget, og kommer måske i the final cut. Ja, og så har vi også en lidt... så har vi også en gæst, vi har borgmesteren med os. Han er jo en Sundby-dreng, så han har lige vores... han har en lille cameo der, ikke? Nå, han kom lige forbi hans gamle stamsted, eller lige præcis. Kron i Centrum, som den hedder, hvor man kun kan købe betale med kontanter. Meget vigtigt. Det er... Der mødte vi simpelthen borgmesteren. Inden på torvet. Ja. Den er også den, fordi jeg spurgte nemlig, fordi jeg så nemlig godt, at du lagde den der ud, og så var jeg tilfældigvis sammen med to homies fra Nørre Sundby, da jeg så, du skrev det der. Ja, ja. Og så tænkte jeg, at jeg ville lige teste dem, sådan i at, hvad... Ja. Og så sagde det eneste sted, der er værd at drikke Nørre Sundby, så er de det er fandme også et hyggeligt sted, og man ved, at hvis man kommer på kapital med kontanter, så er det godt. Ja. Og vi fik mange gode, hvad hedder det, shots rundt omkring, sluttet af med en rastapus, er det ikke det, det hedder? Og det er stadig bare det mest forfærdelige, jeg nogensinde i mit liv har smagt. Så hvad er det? Jamen, jeg ved det ikke. Altså, vi har drækket det også på, da vi lavede dødsruten i Vestbyen, og jeg har simpelthen aldrig smagt noget så klamt i mit liv før. Det er bare sådan et væld af ulækkerhed. Det føler sådan, at når vi tager hjem fra det her, så sætter vi os af dernede, og så skal vi have sådan så en i dag. Så skal vi have en rastapus. I dag. Det er sådan sprit blandet med en balje bræk. Du bare sådan sammen, det lyder klamt. Og så måske lidt, ja. Ja, det smager af helvedes til, men altså, det virker. Ja, så hvor mange steder fik I besøgt? Vi var seks steder i Nørre Sundby, tror jeg, og så var vi også lige forbi Den Røde Lygte. Mm-hmm. Så vi så tilbage. Der sker lidt tvist til sidst, men det, der skal vi ikke afsløre for meget. Men jeg tror, vi var 7 steder i alt. Startede på Yingxian-grillen i øvrigt, grillbar, og lige fik en burger der, så der var plads til noget alkohol i maven. Men vi tog lige en 7 steder på en times tid. Mm. Så det var rigtig fint. Det kan være, at den her den kommer ud og lige passer med studiestart, så kan vi forføre en helt ny generation. Jamen, jeg håber da også, unge, at du motiverer unge, mig. Unge, naive mennesker i Aalborg. Ja, okay. Ja, det er jeg nok men også. Men jeg vil anbefale mig og Aalborg, det skal jeg lige snakke med, at vi ligesom starter op med at køre, inden vi smider den nye ud. Måske lige smide de gamle videoer ud en gang til. For man ligesom får det hele med. Nu er det som sagt mange år siden, at vi lavede første. Mm-hmm. Så måske man lige skulle varme op med de gamle, og så slutter vi af med Nørre Sundby. Og så kan man jo tage dem alle sammen, hvis man har lyst til det. Det kan vi da kun anbefale. Mm-hmm. Gerne på samme dag. Alle sammen på samme dag. Tag alle ruterne på samme dag. Alle ruter på samme dag. Det burde være sådan the ultimate challenge. Så er man the champ. Så er man ægte. Så kommer du og giver en live-koncert. Det gør jeg, det lover jeg. Hvis der er nogen, der kan dokumentere, hvis du kan dokumentere, at du har taget alle ruter på en dag, så giver jeg en gratis koncert. Og en hotdog.
It's up to you now. Og en hotdog også. Ja, okay, fint skal det være. En fadøl. Okay, en hotdog, en fadøl og en koncert, det får du sgu. Men, det er det sidste, man har lyst til. Det er sådan en, hvis du overlevet den der tur, det ved jeg så virkelig ikke, om man gør. Så får man sådan sin egen du ved, handicap-scooter ja. og sådan en privatbås ude på planeten. Altså, så burde du i hvert fald få sådan, hvis der findes sådan en værtshus Hall of Fame, så burde du få den. Så. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Altså, det har jo gjort, det sagde jeg også tit, sidste gang, både dig og du, var herinde. Ja. Det har gjort så meget godt for mig, at lave de videoer der. Ja. Jeg har haft nogle af de mest legendariske byture i mit liv, ved at prøve at gøre det, I gjorde, ja, og tage den rute der. Og så tage i byen bagefter, så ved man, at så har man sat mig også varmet godt op. Man står bare, hvornår tænder de for musikken, ja, ja. Og musikken kører bare, ikke? Ja, ja. Altså, ja. Nej, men du finder ikke en bedre opvarmning. Altså, det kan du også. Jeg faktisk, jeg skulle spille til et bryllup efter i lørdags, efter vi har været ude. Det var også en god opvarmning. Hvis du skal spille til et bryllup, så kan du også tage sådan en tur, inden der er uanede muligheder. Det er jo faktisk bare warm-up til alting. Det er det. Det er faktisk det, den burde. Altså også på stadion, altså you name it. Ja. Du kan varme op til alt med sådan en rute der. Og man støtter de brune værtshus. Hjem til svigerfamilien og grillen, så kan du også varme op med sådan en rute der. Første Tinder date. Ja, ja. Altså, du gør det hele efter sådan en tur der. Kærlighed opstår. Yeah. Ja, det er det. Når man mindst venter det. Ja. Når man mindst venter det. Jamen, Shaq, er der andet, du skal foretage dig her den nærmeste fremtid, du vil lige vil sige på om, ellers så tænker jeg, at vi er vej senden. Er der en konspiration, og det når vi ikke i dag, eller hvad? Jeg føler, at vi valgte at dyrke dit liv i stedet for. Men jeg siger, jamen, hvad laver du? Altså her sommeren, der kommer lidt konferentier jobs, men så har vi faktisk også meget sådan spillejobs. Jeg skal spille i Viborg næste fredag, lørdag, til noget, hvor noget der hedder Illuminati. Så har vi også Nibe Festival, hvor jeg skal spille med nogle Aalborg gutter. Så skal vi også spille varme op med det her Aalborg All-Stars, hedder det koncept. Skal vi varme op for Suspekt i Skovdalen til august. Så det bliver også rigtig stort. Og få lov til det, fordi der skulle der gerne blive fuldstændig fyldt. Mm-hmm. Så der er mange ting, og så er der som sagt campingkongerne lige om lidt, så det kommer der til at bruge rigtig meget tid på at promovere det her i løbet af sommeren. Vi skal have så mange seere på som muligt. Det er klart. Så det er en stor prioritet her i sommer. Det vil jeg også have, fordi jeg ligger jeg skal med i sæson 2 på en eller anden måde. Det lover vi. Så må du sige til din chef, du ikke lige kan komme den dag. Nej, jamen det bliver han glad for at høre. Og så har jeg også en EP, det er jo sådan et mini-album, der kommer senere på. Den er stort set færdig indspillet. Og det er så rap, det er ikke dansk top, så bare roligt. Men der kommer sådan en lille rap-EP her til september og oktober. Så der er nok at se til for en ung chakal, samtidig med at jeg skal dyrke så fandens meget motion. Og læse alle konspirationsteorierne. Det er det. Det må vi tage senere. Så nu havde jeg jo set frem til, at vi skulle snakke om UFO og de fede baroner og alt muligt i dag. Men det må vi gøre næste gang så. Altså, jeg har det sådan, at målet for næste podcast, der, hvis jeg bare siger Jeffrey Epstein, ja, P. Diddy. De to, dem går vi dybt med næste gang, for det har jeg eddermame brugt tid på at sætte mig ind i. Så kan det også være, at der ligesom kommer nyt i sagen omkring P. Diddy og Will Smith-sagen, hvis du har læst om det. Er det et nyt twist? Ja, de skulle vist have bøsset lidt sammen, som man siger til nogle af de her Diddy-fester. Det er i hvert fald det nyeste i den der Diddy-sag, at Will Smith han er også kommet ind i det på en eller anden måde. Så det er spændende at følge, og det hele det trækker jo trådet til noget Epstein. Og det er det. Blackmail-projekter, ja. CIA, altså det bliver vildt. Men, det er det. Men den tager vi næste. Så Mossad, altså han skulle efter også være Mossad-agent, har jeg jo. Ja, Epstein. Ja, Epstein, hvilket hans svigerfar, ved han, Maxwell. Maxwells far, han også vidst var. Ja. Så det er, det er spændende, men det kan vi bruge et helt afsnit også til at snakke om næste gang. Det er det, vi gør næste gang. Ja. Tak fordi du kom, Shaq. Selvfølgelig altid. Tak fordi jeg måtte. Psykopater. Kunne du lide den samtale, du lige har lyttet til? Jamen, der er en helt gratis og nem måde at hjælpe os på. Det er simpelthen ved at smide et like, ved at abonnere eller smide en kommentar på, hvad du godt kunne lide ved den her episode.